Mentalisering betyder at have fokus på mentale tilstande hos en selv og hos andre, især i forbindelse med forklaring på adfærd. De mentale tilstande kan være følelser, behov, mål, grunde eller intentioner. Det er sådan en lidt besværlig definition på noget, der er helt almindeligt i samspillet mellem mennesker. Så derfor findes der også nogle lidt lettere definitioner, og dem vil jeg lige prøve at nævne. Der er den at have sind på sinde og være opmærksom på, hvad sker der i mit sind og hvad sker der i andres sind. Der er at være opmærksom på de mentale tilstande hos mig og hos andre. Så kan man tale om at forstå misforståelser. Se, hvad er det, der sker, når jeg misforstår noget? Hvad sker der over i mit sind? Hvad sker der over i den sind, som jeg ikke forstod under misforståelsen? Og så er en måde at forklare mentalisering på, kan også være at tale om at kigge bag om adfærden. Det er alle sammen definitioner, der også betyder mentalisering. Mentalisering bruges i forhold til selvskadende adfærd. Det bruges i forhold til arbejdet med antisociale, og det bruges i forhold til mentaliseringsbaseret familieterapi. Det bruges også i arbejdet med udsatte børn og unge, blandt andet i forhold til det pædagogiske arbejde med dem på deres anbringelsessteder, men også i mødet med dem i rådgivningsfunktioner, i forhold til plejeforældre, i forhold til kontaktperson, som den udsat barn eller ung må have. Det seneste det er at begynde at bruge mentaliseringsbegrebet i forhold til organisation og i forhold til ledelse, hvor man især arbejder med de grupper, der arbejder med udsatte børn og unge, med de her personalegrupper, som er meget præget af de stærke følelser og voldsomme hændelser, der er i målgruppen, og derfor også oplever stress og stærke følelser ind i personalegruppen. Det mest centrale greb i forhold til at arbejde mentaliseringsbaseret, det er det, der hedder indstillingen. Det bruger man egentlig i alle former for møder med klienter eller borgere. Indstillingen handler om at glemme ens egen forforestillinger. Helt grundlæggende ting, jeg ved ikke, hvad der sker i andre menneskers sind. Jeg kan have nogle hypoteser om, hvad der sker der. Og nogle gange, når folk ikke, når jeg spørger dem, er hjælpsomme med at fortælle mig, hvad der egentlig sker i deres sind, så har jeg brug for min hypotese og gæt på, kan det være derfor, hun gør sådan, kan det være derfor. Men ellers så handler det rigtig meget om at spørge og hjælpe den, jeg møder, med at blive tydelig for sig selv, ved blandt andet at sætte ord på, hvordan har jeg det. Det vi håber at opnå, når vi bruger mentalisering, det er jo at hjælpe klienterne med at være mere mentaliserende, og vi ved, at mentalisering faktisk også er følelsesregulerende. Når vi har fokus på vores mentale tilstand hos andre, så kan vi skrue ned for intensiteten af vores følelser. Det har betydning for en lang række symptomer. For eksempel selvskadende adfærd, misbrugsadfærd, voldelig adfærd, konflikter med ens nærmeste relationer. Så det med at kunne regulere sine følelser er et meget, meget centralt element i mentaliseringsbaseret behandling.